koblingssæt på Maxi Kickstarter E50. Det er det, du får med i sættet. Det er en 3-arm kobling. Det er en trykplade, der skal ligge her. Vi har en medbringer til koblingen, der ligger ned i sporet her. Vi har en fjederskive, og det hele spændt sammen med en møtrik med en krave. Det gør, at det hele er centreret på koblingen, og medbringeren på koblingen sidder der, hvor den skal sidde. Og den her medbringer i kickstart-dækslet, den slår ud og tager fat i medbringeren på koblingen, og det bevirker, at den slår koblingen i gang. Det er simpelthen princippet i det. Koblingen her er en 3-arm kobling, som sagt, og den er lavet med spor i, som gør, at koblingen tager bedre fat. Den kan ligesom bedre afvikle olien. Når vi for eksempel monterer sådan en kobling i en motor, så skruer vi de her skruer 1,5 omgang under armens overflade. Det er ikke forberedt fra fabrikken af, så det skal man lige selv gøre. Sådan en kobling, den virker via centrifugalkraften. Det vil sige, jo hurtigere din motor kører rundt, jo mere vil de her slå ud. Så jo længere du strammer dem her ind, det har ligesom man kan ikke bare blive ved med at stramme det ind, men altså op til cirka 2-2,5 omgang er ingen problem. Men jo strammere det bliver, jo længere tid tager det for de her arme slår ud. Og det er egentlig det, man gerne vil have. Man vil gerne have en lille smule omdrejninger, før knalleren tager fat. Det giver sådan ligesom lidt mere frisk knallert. Og så er det godt at lægge den her eller den her kobling i olie, inden man tager den i brug. Vi siger gerne 6-8 timer, nogen siger døgn. 6-8 timer er rigtig fint, og det er den her ATF-olie, som man også bruger til selve motoren bagefter. Og det er sådan set måden at gøre det på.